Hej. I dag, der skal vi prøve at lave en vlog. Mest fordi, at jeg gerne vil prøve noget lidt andet content. Og hvis I kan lide det, så kan I lide det. Så gør jeg det måske igen, og hvis I ikke kan lide det, så lader jeg være. Men vi skal i dag prøve at se, hvordan det er bag kameraet ved Moller og Guldborg. Og det der er meningen, det er, at nu er klokken, den er næsten 11:30. Og det betyder, at jeg skal snart ind til Gulde. Men vi ses i hvert fald lige så snart, at vi er ude i bilen. Så sidder vi ude i bilen. Og nu er planen bare, at jeg skal køre over mod Gulde. Hvis nogen af jer har fulgt med på Mols og Ans kanal, som er min og min kæreste Annes kanal sammen, så vi snakker lidt omkring Loke, og han har svært ved at være alene hjemme. Han har næsten lært det nu. Det er fandme dejligt. Så nu kan vi endelig tage afsted uden at bekymre os. Nu tænker jeg bare, at jeg kører, og så ses vi bare, når vi er i Bramming. En køretur senere. Så er jeg fremme. Og jeg vil bare lige hilse at sige, at pakken må stilles ved garagen. Det er delme mørkt. Hallo? Han er ikke vågen endnu. Ja? Er du kommet op? Jeg er op nu. Jeg vil ikke fortælle, hvad vi skal filme i dag til Gulde. Det må vi lade ham om, se om han vil fortælle. Han går meget op i, at man fortæller, hvad der kommer af leg. Men i mellemtiden... Så kan vi sige goddag til Maui, lille dyr. Lille dyr? Hvad fanden er det, jeg siger? Ja. Hvad laver du? Hallo, putti tat. Hallo, putti. Hallo? Hvad? Du skal fandme ikke gå fra mig. Har du noget, du vil sige til kameraet? Og som altid, så skal jeg lige huske at sige, at hvis I godt kunne tænke at købe et stykke merch, så ligger det inde på firstgrid.dk, og jeg skal reklame på mig selv. Der er link i beskrivelsen. 10 minutter senere. Her er en fiskefilet. Hej, din fiskefilet. Hallo Gulde, vil du fortælle om, hvad der skal filmes, eller er det en hemmelighed? Det er en stor hemmelighed, det er sådan noget, hvor... Ja. Boller! Mm, med chokolade! Ej, rosiner. Nej! Åh, oh, nam nam! Mm. Mm. I mellemtiden, så kan vi lige gå ned i studiet. Au. Jeg kunne ikke åbne døren. Og vi skal huske at lukke døren, så løber kattene væk. Nu går vi ned i mørket. Nå. Jeg har lige fingre. Hvad? Sådan der. Kling, kling. Så er vi in the studio. Hvis I gerne vil se det, så er det heroppe, vi plejer at skyde thumbnail. Hvorfor er det, jeg vil give en roomtour i Gulde studie? Men planen det er, at vi skal filme en video i dag. En til Gulde, det er en, der kommer til at tage lang tid. Det kommer nok til at tage det meste af dagen. Så får I ligesom en idé om, hvordan det er. Hej, gejle. Vi skal have fundet en papkasse. Til hvad? Til en tommelfingernegl. Så skal vi få en kæmpe papkasse til tommelfingernegl. Ja. Så ja, ligesom vi har vist før herovre, der hvor vi skal skyde thumbnail, så skal vi skyde thumbnail med en kæmpe stor papkasse. Og det finder I ud af, når den kommer ud. Der går nok en 600-700 år eller sådan noget, før den kommer ud. Det kan være, jeg lige skal starte med at tænde lyset. Hvad fanden er det for nogle små folder? Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg har købt. Man kan ikke engang lukke den her papkasse. Ja. Det her det er de folder, der er. Jamen, der skal være et låg med til, men jeg ved ikke, hvor fanden jeg har lagt det. Nå, de er ikke i de her, er det? Altså sådan, iblandt det her. Ej, det var der! Wow! Jeg henter lige en saks. Nå, så henter jeg lige min jern. Se, så gør vi lige det, som vi altid plejer at gøre. Så på en eller anden måde, så skal jeg sidde nede i kassen, men jeg skal faktisk sidde ovenpå den. Og så tror jeg, han redigerer det ind. Hvad? Du tabte din jern! Gulde! Din jern! Åh oh, nej! Tak. Når du kunne låg ovenpå den? Ja. Kan du få det ud der noget? Ja. Ej, den kommer til at blive knæven. Nej, men jeg tror godt, det kan lade sig gøre. Jeg skulle bare ikke få det ryger igen. Nu skal vi se her, vi er big brain. Det er fint! Film! Pas på, men så falder jeg ned. Så tror jeg fandme, der er noget. Men vi selv ikke har været der. Au, for satan! Gik den imod? Ja. Jeg blev skræbt her. Men nu har vi skudt thumbnail, og så skal vi egentlig bare i gang med at filme. Vi plejer altid at holde en lille pause, så kommer vi lige lidt tilbage der til, tror jeg. Velkommen tilbage. Mange tak.
Der er kommet pakker. Nu er vi kommet til et segment, jeg har fået lov til at filme. Og det er fordi, at til den her video, der har vi købt en badebassin, som ikke har været særlig samarbejdsvillig. Men ja, vi har købt badebassin og så sådan en stor badering. Og så ved siden af har vi købt sådan en jamen et udendørs spa. Der er vandet simpelthen 36 grader varmt. Hvis jeg lige mærker hernede. Yep, det kan man sagtens mærke. Jeg vil tro, at Gulle han er gået ned for at skifte til noget badetøj. Så skal jeg filme ham rende rundt ned i poolen. Jeg har ikke taget noget ekstra tøj med eller noget som helst. Så det bliver lige nej tak. Hvad? Er det bare dig, der skidte den så, eller hvad? Nej. Nej, jeg vil bare være. Jeg tror faktisk, det bliver fint nok. Vejret, det er faktisk okay i dag. Vejret er udmærket. Ja. Jeg har lige været oppe på det. Okay, prøv lige at komme her. Du skal lige bruge noget. Prøv at putte hånden ned i, og så putte den ned i den der bagefter. Og der er faktisk dejligt varmt hernede, ja. Prøv at putte den der i bagefter. Så er det sådan herovre på den side her. Det her ser helt vildt godt ud. Eller... Men nu, der holder vi lige en pause, fordi vi skal vente på det GoPro, der det er... Ja, det er færdigt. Efter pausen. Så er vi fandme kommet i noget andet tøj nu, fordi nu skal vi ned i den her bad, den her badebassin. Det bliver piskoldt. Bombe! Oh, det er koldt! Oh, du råbte mig! Hvad er det her for en vandfald? Det er oversvømt! Nu har vi været ude at bade både den der og den der jacuzzi derovre. Og nu er nu vil vi gerne prøve at gøre Gulle meget våd ved, at han ligger sig her et eller andet sted herovre på det sted. Det sted. Og så skal jeg sørge for, at vandet fra poolen bare siger fros ud på ham. Det bare kommer flyvende og siger fros ud på ham. Okay, er vi klar? Hit me baby one more time. Så har vi været i vandet, og ja, det var meget sjovt. Nu venter vi egentlig bare lige på, at tøjet er blevet tørt, og så kommer vi ind igen. Ja. Yeah. Nå, mit eget kamera gik ud. Fordi jeg åbenbart har glemt at lade det op. Whoops. Som sagt, så er vi kommet ind igen. Og vi skal i gang med at åbne nogle flere pakker. Det lyder fandme ikke godt, det der. Så nu skal vi til at få det der skrald op. Sådan der. Så fik vi den ud. Hvor skal vi have den henne? Kom bag det. Det sidder bare lige heroppe i. Nå. Det lyder som en fantastisk idé. Hold kæft, det var tæt på din bil. Det der, det kunne bare have gået gal. Ej, jeg kan ikke komme forbi der. Jeg kan lige hive håndbremsen, så kan jeg lige skubbe den. Og så er der flødeboller fra... Jeg tror, det var i sidste uge, at Mia hun havde taget med, dengang hun var dommer for os i sidste uge. Ja, den fik hun så ikke spist. Nu har vi været i gang i en fucking team. Dude, en team! Og den er samlet forkert! Det er samlet forkert, og det virker ikke, og det er skævt, og det er ulækkert, og det er grimt. Så det er helt gået koks. Efter sådan en total fiasko, ikke? Så er der ikke noget så godt som Faxe Kondi. I fællesskab med mig. Hvornår må jeg egentlig få min næste pakke, tror jeg? 27. november. Nå. Det er fordi, dengang jeg endelig fik mit merch dengang der, så havde jeg sagt til Gulle, at han kunne få lov til at få en Moller-trøje, og det fik han så også efter 3 måneder. Og så sagde Gulle, at der går 3 måneder, for du får din pakke med. Og nu er der i hvert fald gået et år. Så nu nyder vi lige en sodavand, og så går vi i gang igen. Nu er vi blevet våde for anden gang i dag, Gulle. Ja, og jeg har muligvis lige ødelagt et kamera. Det er lidt tabt. Så. Prøv at se, den faldt af stativet. Jeg ved ikke, hvad fanden der sker. Hvor er stativet i stykker, siger du? Deroppe, prøv at se det her. Ja. Ja, okay. Camera error. Oh, nej. Det er seriøst pissekoldt. Hvorfor skulle vi også være våde igen? Det er dig, der bestilte det her. Hvad laver jeg? Ja. Som I kan se, så er det ikke fordi, der sker det vilde, når det er, vi ikke filmer. Nej. Vi er bare kæmpe idioter. Med stort K kæmpe. Med stort K i idioter. Virker den? Jeg tror sgu, den overlevede endnu en gang. Oh my god, det er anden gang. På et tidspunkt, der havde Gulle efterladt sit kamera oven på min bil. Og så kørte vi. Uden at der er nogen af os, der har opdaget det. Og så først, da vi kommer hjem af Gulleson. Nej, mit kamera. Det ligger et eller andet sted nu. Så er han fløjet af bilen over på den anden side af vejen og alt muligt. Men Norled, det er mega mærkeligt. Ja. Nu har vi bestilt noget mad, som vi skal bruge til videoen. Og jeg vil ikke sige noget, for det må jeg ikke. Det er også mega fedt, ikke? Lige præcis, at jeg vælger at optage i dag. Jeg må ikke snakke om noget af det, vi laver jo. Det er simpelthen... Nej, jeg har faktisk lavet en dag, hvor vi laver en lille video, der skulle sådan med det samme. Yeah. Så på nuværende tidspunkt, der venter vi bare på, at maden er klar, og så henter vi det. Så er vi på vej ned efter Pets.
Hold kæft, det er blevet mørkt, hva'? Ja, det er gået stærkere. Den der himmel der, den ser da lidt scary ud. Ja, det ligner så en opdel. Det ligner en tofarvet is. Ja, jeg er gæn, jeg måtte spise. Nej, det smager nok lidt af sky. Så er vi kommet hjem igen, og Geilbeitz, han gav sgu lige en måner. Så nu skal vi op og lave det her. Hvad kul, han står bare. Vi skal bogstaveligt talt til at spise nu, han står bare. Ja, jeg er sulten. Der er hembærsnitter. Men vi skal også spise lige om lidt, jo. Jeg har købt en hembærsnitter til Møgle, men så siger han, jeg kan ikke de hembærsnitter. Og så siger han, jeg kan ikke fordrage hembærsnitter. Nu skal vi op og have æde det der, vi skal til at spise nu. Og så efterfølgende, så mangler vi én ting tilbage, der skal åbnes. Og så tænker jeg nok på at sådan stille og roligt og trille hjem af. Så har vi fået spist, og nu er vi lige ved at rydde, eller Gulle er ved at rydde op. Den her ø her, den skal lige tilbage hertil. I mellemtiden, så går jeg lige ned. Ja, der er ilder. I like to wiggle wiggle. Jeg fatter heller ikke, at han har købt den. Nu går jeg ned i kælderen og... Eller, ned i studiet. Og så venter jeg bare på, at Gulle han kommer, så der går nok lige en 5-7 minutter. Nu skal vi til den absolut sidste ting i dag. Gulle han har tilbudt, at jeg kan få lov til at købe den her, fordi det er et pisse sjovt spil. Og det har jeg selvfølgelig sagt ja til, fordi det er pissegrineren. Så nu han lige vil finde ud af, hvad det koster, så jeg lige kan købe det her. Og så kører vi ud og tester den sidste ting, og så kører jeg hjem derefter. Så nu er jeg sammen med købt Joking Hazard af Geilbeitz. Woo! Og nu, det tror jeg også, Anne hun bliver ret glad for. Jeg har købt 4 kvinder. Men vi skal ud og teste den sidste ting nu. Og så er vi faktisk færdige, fordi vi lavede bare en outro i forvejen. Fordi det hjælp, det kan man godt nogle gange. Ja, hvad man sige. Han er ro. Eller at sige, han er borgerlig. Ja. Eller at sige, jeg mister min fod. Og det har jeg gjort 2 gange i dag. Så nu kører vi ud til... Jeg har gjort 2 gange i dag, hvad fanden? Jeg har ikke glemt, at jeg købte Stig i golf. Nå, ja. Vi kører ud nu og tester den sidste ting, og så kører jeg bare direkte hjem derfra. Så vi ses derude. Så er vi ankommet til den sidste ting. Big Philly Dillip Giggle Rebe Billy Eilish. Big Fat Black Black Block Philly Eilish. Det var bare en ting, vi lige begyndte at sige, lige da jeg slukkede min kamera. Big Black Gok Block Gok Philly Eilish. Big Black Gok Billy Eilish. Nej, blik. Så I kommer virkelig til at lære os at kende, når vi ikke er på kamera. Lad os filme den sidste ting, inden jeg kører. Big Black Cock Billy Eilers. jeg smider bare lige jer ind i min bil, og så filmer jeg bare. Så for søren, så er jeg på vej hjem, og ja tak. Vi ses derhjemme. Hej, så er jeg kommet hjem igen. Nu har jeg været afsted i godt og vel 12 timer alt i alt. Og jeg håber, I kunne lide videoen. Hvis I godt kunne, så må jeg meget gerne give den et like. Skriv ned i kommentaren, hvis I gerne vil se mere vlogs, eller generelt, hvad I godt kunne tænke jer at se på kanalen. For jeg er inde i en fase lige nu, hvor jeg godt kunne tænke mig at ændre lidt i mit content. Skriv ned i kommentaren, hvad I godt kunne tænke jer at se i fremtiden. Om det skal være vlogs, eller om det skal være andre former for challenges. Jeg kunne godt tænke mig at lave noget, hvor vi kommer lidt ud fra studiet i hvert fald. Og hvis I har lyst, så kan I købe et stykke merch ind på firstgrade.dk, hashtag reklame for mig selv. Og I kan blive medlem ved at trykke på bliv medlem-knappen, så støtter I mig mindst 20 kroner hver måned. Til sidst vil jeg gerne sige en tak, fordi I så med. Okay. Kan du sige farvel? Kan du sige farvel? På det. Ja, farvel. Indtil næste gang. Vi ses. Farvel, Luke. Slap af. I er mine medlemmer. I er mine medlemmer. Og jeg elsker jer. La la la.